og velkommen til den her video. I dag så har vi musikquiz, og min storebror han finder 3 sange, eller vi finder hver. Hvis man gætter både sangeren og sangens navn og kunstneren, så får man 2 point. Ja, okay. Og vi gør 3 hver. Og taberen skal have en lusse. Ja, han skal lave 50 bare armbøjninger. 50 armbøjninger. Han skal lave 20 armbøjninger. Nej, 50. Jeg laver 50, fordi min storebror han er bare sådan en slap givet. Ja, nu er du klar? Tag det sammen, vi gør. Beat. Sugar beat. Det er Madina med, hun har langt lyst hår fra Ejner. Ja, det sammen. Okay, det er sikkert en, der hedder, det er sikkert Chris Brown. Og hvad er det sammen? Den hedder sikkert, det Like This. Nej, det er forkert. Ny sang. Var det ikke Chris Brown? Nej. Kom en ny sang. Lina. Ej, Vilma. Hej. Will it my crazy dream? Dance. Okay, det der, det er... Hvad laver du? Okay, det her, det er, okay, det her, det er en, der hedder Selena Gomez, og med sangen hedder Like It Up, Light It Up. Ja, den her line up, men det er så ikke Selena Gomez. Joho! Det er så meget Selena Gomez. Nej. Her kommer den sidste sang. Er du klar? Og der skal vi lave en video på mig, som jeg kender. Gotta slow low. Shake the guitar. Nej. Hvem synger? King Raps. Nej, det er Kvaps. Det var også det, jeg sagde. Jeg sagde, så meget Kvaps. Okay, du har fået 1 point. Her så skal du finde 3 sange til mig. Okay. Gotta slow low. Og jeg er til sidst. Jamen, du skal ikke have nogen sange, for vi vil lave en video med dig bagefter. Okay. Nu er klar. Yep. Nej, kan vi ikke lave en video, hvor jeg danser? Ja, det kan vi godt. Fordi jeg er meget god til at danse. Nej, jeg kan lave en video med gymnastik. Det er Julia Smule med On The Run. Nej, det er med You The One. Der står On The Run. Nej, det kan vi godt lige se. Okay, det står On The One. Ja. Okay, ny sang. Nu er den fornemt. Du fik 4 point. Nej, jeg har 2. Simon har 1. Jeg har så mange. Ja. Okay, det er Lost med Donkey Boy. Nej. Nej, det er det ikke. Må jeg se? Stop Kings. Nå, ja. Det er min. Okay, bare en ny. Okay. Ja, det er så Shine med Yes Yes. Det er den sidste. Ja. Ja. Det er den sidste. Jeg vandt det her shit. Så ses vi. Husk like, subscribe og gå ind på Lise Nielsen med for nogle fede videoer. Ses.